med den sidste gevinst ud, vil jeg gerne byde velkommen til vores allesammens fyrtårn, Daniel Carlsen. Og det er lige netop derfor, at politikerne er fuldstændig ubrugelige.
Uanset om det handler om, hvordan herre fru Jensen sikrer spontanhjælp, så handler alt om økonomiske interesser. Uanset om det handler om herre fru Jensen, om fru Kavaja eller hvem det kan være, det handler om økonomiske interesser. Uanset om det handler om, hvordan indvandringen reguleres, så er det økonomiske interesser, vi taler om. Det handler om økonomi alene. Og vi nationale må ikke gå den fejl at tro, at selvom de fremmede udgør en enorm økonomisk belastning, og det er jo bevist, at de gør, jamen så må vi ikke tro, at det er kernen i fremmede byrden. Men vi må heller ikke tro, at blot fordi en horde af somaliske indvandrere kommer til med en IQ i gulvhøjde, så er det vores kerne i fremmede. Vi må ikke tro, at blot fordi de fremmede fylder vores fængsler, så er det kernen i fremmede problemet. Det er et problem, at de fremmede belaster os. Ingen tvivl om det. Men først og fremmest er de fremmede en byrde for os, som vi ikke kan bære, fordi vi er danske, og det er de ikke. Det er det, og det vil aldrig blive Danmark, der ændrer de fremmede. Det vil være de fremmede, der ændrer Danmark. Hvad deler vi med mambo på junglen og til haft og savannen? Absolut intet ud over det faktum, at vi tilhører mennesker. Det ændrer såkaldt integration ikke noget som helst ved. Tværtimod. Danmark kan aldrig ændre de fremmede folkekarakter, og det er jo netop det, der adskiller os fra dem. Men de fremmede vil ændre Danmark fundamentalt, hvis vi ikke siger stop. Ganske enkelt fordi, at de fremmede vil erstatte danskerne. Det er simpel matematik, og det er logik for burerne. Vi ved, at Danmarks genfødsel vil tage tid. Lang tid. Selv hvis vi kommer til magten i morgen, så vil det gå over for, at Danmark igen vil danse. Men selv en demografisk fordansning af Danmark i sig selv vil ikke være nok. Forestil jer, at Danmark bestående af de autonome, der har skabt sig hele dagen i Odense, Nyborg og Middelfart. Jeg vil svært sige foretrække at leve som ene dansker blandt dem, der svarmer, hvis alternativet er dem. Hvor folk har brug for en åndelig genfødsel. Danmarks fremtidssikring er ikke en tom idé. Danmarks fremtidssikring er os. Danskere er kød og blod, nationale sindelag og hjerter, der banker for Danmark. Derfor er det os, der skal give Danmark en fremtid. Derfor er vi Danmarks fremtid.